Hej hej, mit navn er Brian Dulland på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag skal vi kigge på Kirsten, der spiser nam-nam. Kirsten, hun spiser nam-nam på en god og fornuftig måde, hvor hun får nam-nam. Og det lille nam-nam, og det lille nam-nam, og det lille nam-nam, og det lille nam-nam. Hvis du skulle være i tvivl til det her, Kirsten. Det er Kirsten. Er hun ikke fin? Ja, det synes jeg også. Vi skal nu opleve Kirstens første måltid. Yeah. Hun har fået 100 gram. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det er sådan, jeg læste mig frem til det på posen, som jeg har fået købt. Og jeg er ikke sikker på, det er rigtigt. Kirsten, hun var ved at spise, men hun holdt sig op med at spise, fordi vi kom og kiggede. Ah, er den god? Hvad? Er den god, den der nam-nam? Ja, det er også mærkeligt, at der er nogen, der kommer og kigger. Vi hopper lige herover, så er vi ikke så tæt på dig. Så vi skal det. Det var god nam-nam. Ja, det var god nam-nam. Og der er slet ikke nogen, der kommer og spiser det fra dig, hva'? Det er faktisk lidt underligt, ikke, Kirsten? Nu skal du nok bare 100 gram, det er meget. Og det er til 5 kilo, så det er nok ikke engang rigtigt. Jeg er simpelthen bange for, at jeg overfoder end du. Rolig, Kirsten. Rolig. Jeg tror lige, at slukke kameraet igen, fordi hun er en helt anderledes spiser. Godmorgen. Kirsten, hun får sin mad strøget ud på gulvet nu, fordi hun virker ikke interesseret i det. Og så har jeg doseret det til 3 gange om dagen, hvor hun skal have de her 105 gram fordelt ud over 4 eller 3 gange. Og jeg tænker 3 gange, klokken 6, klokken 12, klokken 18. Og hun virker mere interesseret i det. Men så snart jeg går væk derfra, eller går ud af hendes synsvinkel, så forlader hun maden. Så jeg ved ikke, om hun er sulten nok, eller hvad filen det går ud på. Men det er en vild. Det var måske, jeg skulle tage og overveje og vise jer det. Næste gang, jeg lige smiger maden ud. Jeg ville godt tænke, hvis vi lige skulle det. Sted for Kirsten. Det gør vi lige. Det gør vi lige. Jeg var lige hurtigt sige her til morgen, der har jeg spredt det ud over gulvet. Hendes morgenmad har jeg spredt ud over gulvet. Og hvad skal det så sige? Det skal så sige, at en form for øvelse, der hedder søge. Men det er slet ikke det, der pointen er, at hun efterlod 3. Og det er så, fordi hun ikke lige var sulten på det tidspunkt, hun spiste. At hun ikke kunne finde dem, tvivler jeg på. Det ved jeg. Men der manglede kun 3, og dem samlede jeg lige i en gruppe, og så fik hun fjernet dem. Så nu er der ingen morgenmad til at ligge derovre. Det er så dejligt. Alle de andre gange, der har hun altid efterladt et eller andet mængde. Men det er ligesom om, det er blevet mindre og mindre, for hver gang hun har efterladt noget, har jeg lagt mærke til. Så det er jo super godt. Det er jo super godt. Bum, det var et ben. Et broben. Hov, ej, den havde fokuseret på min... stedet for at fokusere på min ansigt. Hvad har du imod mit ansigt? Kan du ikke lide mit ansigt længere? Jeg håber, at ikke lide mit ansigt længere. Det er fordi, jeg har købt nyt kamera, så nu er bare helt vildt. Kan du bare snakke til hånden? Tag til hånden. Men det er også... Kirsten. Render rundt og spiser mange forskellige ting lige i øjeblikket, og det her det er et blag. Jeg har en hund, og hun er sulten. 105 gram i løbet af en dag, og det er jo så 3 portioner på cirka 33 gram. Så får hun 100, fordi det er sådan cirka, og det er nemmere at regne med. Så jeg tager sådan en her, og der er en funktion, jeg gerne vil have installeret i hendes hoved, og det er søge. Så når jeg siger ordet søge, så skal jeg gerne smide den her mad i. Det jeg gør, det er, at jeg tager det der blad der, så du kan koncentrere dig om det lille frø. Og tager det her glas her. Ja, nemlig. Og så fokuserer du lige lidt på det, Kirsten, ikke også? Er du klar? Yes, godt. Er du klar? Søge! Var det ikke noget? Du er ikke sulten. Du kan også spise blade. Så jeg tænker, du må være sulten, ikke? Jeg kan selvfølgelig også lade mig sidde lige der.
Søge. Søge. Vil du se dem? Dem skal du søge. Du skal søge dem alle sammen. Søge, søge, søge. Yes. Ja, det er søge. Du skal ikke komme over til mig. Du skal gå der og søge. Jeg har ikke noget. Det kan godt være, det er morgenmaden, vi skal gøre det her med i stedet for. Det kunne jo godt være en mulighed. Det jeg siger, det er, det kunne godt være en mulighed. For det her, det var noget, vi skulle gøre i morgentimerne, hvor jeg ved, hun er sulten, fordi hun ikke får noget at spise siden klokken 9. Jeg regner med, at... Altså, hun får mad 3 gange om dagen, ikke? 6, hvor hun står op, og så klokken 12, og så klokken 6. Så tænker jeg ligesom, at det er meget godt med mad til sådan en bitte hund. Det er i hvert fald det, jeg tænker. At det må være den rette portion mad over tid. Så begynder hun igen om, baby. Så tidsmæssigt og så videre, så tror jeg, det er den rigtige løsning. Og så skal vi bruge det der ord, der hedder søge, når vi smider glasset. Så skulle hun gerne få indprintet det med at finde ting, finde mad, finde sin mad. Men hun virker ikke til at være særlig sulten, så jeg prøver lige at lave den her optagelse i morgen tidlig i stedet for. Og så fjerner jeg det her omkring 9-tiden, tænker jeg. Yeah. Så vil jeg gå ud og prøve at se, om jeg kan sætte hegn op. Det er også mega dårlig belysning. Det er, hvad den skal skyde igennem døren i morgen tidlig. Ej, hvad er det godt nemmere. I don't know shit, man. Så kan vi ikke bruge det. Så er du bandet lidt også. Dumme svin. Så stopper jeg så optagelsen, og hvem begynder så at spise igen? Prinsessen der, baby. Hun er ikke vild og taknemmelig for, at der skal være kamera på hende, når hun spiser, åbenbart. Det var jeg ikke klar om. Men vi sænker lige lidt her. Så vi kommer ned i dyrehøjden der, og så kører jeg lige lidt ind der, og så flytter jeg mig. Nå, primadonna, så gider du ikke spise igen, eller hvad? Er du sulten, eller er du ikke sulten? Nu ser jeg lige der. Da primadonna. Nå. Jamen, der er 2 valgmuligheder. Jeg går ud og sætter det hegn op, og du spiser din mad, eller du venter med at spise din mad, til du er sulten, og så hun har mere lyst til at lege. Pointen her, det er teknikken. Kast pillerne, sig ordet, søge, og så skal hun gerne forbinde de 2 ting sammen. Og da det er en babyhjerne, vi har med at gøre, så er man nødt til at smide hen ad gulvet og ikke ud i græsset, eller gemme det i en mod eller sådan noget, fordi det er hendes hjerne slet ikke i stand til. Så ender hun med at sulte, og man ender med at gå til rotteren i stedet for. Sejt info, der er du ved en kanon. Godmorgen, det er Kirstens madtid. Yes, hun skal have noget at spise. Og jeg vil gerne lægge det her ord, søge på, sådan så når man kan bede hende om at finde ting, i stedet for at hun bare står der, hvor kaster du den hen? Så kan man bede hende om at søge, og så kan hun bruge snuden. Men det tror jeg ikke rigtigt, hun lader. Jeg bruger hendes morgenmad, hendes middagsmad og aftensmad. Hun får mad 3 gange hen over dagen. Det bruger jeg til at sammenkoble ordet søge. Og det foregår på den her måde her, som vi skal se nu. Giv den her. Ja. Så herovre. Sådan der. Er klar? Søge. Yes. Jo. Søge. Søge. Rolig, det er bare mamma. Det var simpelthen Kirsten, der spiste morgenmad. Ja, det var Kirsten, der spiste morgenmad. Ja, det var Kirsten, der spiste morgenmad. Det var hun faktisk ret dødt til. Okay. Jo,
Og på den måde skulle vi så gerne få indprintet det her ord, søge, i hendes hukommelse. Så skal vi så bare, ja, fordi så er det ting, der bliver spredt ud. Og så samtidig så fordelen ved at ikke putte den i en skål, så kan hun ikke sluge det så hurtigt. Ikke fordi hun har gjort det, hun er faktisk super dygtig til at spise skål og tage det langsomt. Hun kommer hen, så spiser hun bare flere gange, hvis der er for meget. Hun propper ikke maven, så det er super gode tegn på, at hun ikke, at hun ikke er bange for, at hendes mad bliver spist her. Så det er egentlig, det er egentlig super godt, men det andet her, det kan vi bruge til noget, i stedet for, at hun bare går hen og spiser, får ikke noget ud af det. Det andet, det bliver sådan en form for samarbejde, hvor jeg kan sige noget til hende. For eksempel, hvis jeg har smidt noget ud på græsplænen, for eksempel, noget kød, og hun så står bare og der og tænker, hvorfor smider du det derud? Hvad gør du ved det kød? Du kunne lagt det ind i mit skål, ikke? Det vil være nemmere. Selvfølgelig vil det være nemmere. Men det andet, det får hun noget ud af. Hun lærer at bruge sin næse, hun lærer at finde ting, hun lærer at dufte. Det lyder meget mystisk. Kan de ikke det i forvejen? Jo, det kan de godt, men de kan blive skarpere til det, de kan blive dygtigere til det. Ligesom vi træner muskler, så kan vi få større muskler. Det er jo ikke lige noget prallet der, Brian. Og vi kan træne vores hjerne, så bliver den skarpere. Det er sådan set bare det, jeg vil sige. Kirsten, det er lidt nyt indhold her på kanalen. Det gør det ikke. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og Kirsten, hun er lidt andet.